Det er lokkende, og det kan være sjovt at lege på isen. Men selvom der trods alt er is på vandet, er den ikke tyk nok til at bære mennesker, og der kan ske alvorlige ulykker, hvis man alligevel vælger at bevæge sig ud på den tynde is. Park og Vej for Ishøj Kommune laver boringer af isen hvert år og skilter med, om den kan bære eller ej. Hvis du derfor ikke kan se et skilt i nærheden af, hvor du står, så lad være at træde ud på isen.